hvad er det, du skal i Fakta? Jeg har lige snakket med Christian fra Guerillagarderne, og vi skal mødes sammen lidt, og vi skal prøve at tage med dem ud og grave lidt og plante et eller andet sted i byen. Og vi har fået at vide, at vi skal tage en planteske med og en 1,5 liters vand. Så det vil vi lige prøve at se, om vi kan få derinde. Og det er herovre i den der midterrabat midt ude på vejen, vi har planlagt at mødes. Så lad os prøve at køre derovre. Og vi kunne lige finde sådan en rigtig, men lidt vi har da kittet der. Ja. Og så fandt vi lige et par radisser også. For mig er det sådan, handler det om at sammensætte en masse forskellige blomster, som kan skabe næring i jorden, som kan, ja, altså på en eller anden måde, som skabe en større biodiversitet i byen, så vi ikke kun har asfalt og græs og mælkebøtter. Og vand er sådan noget, eller hvad gør det? Se, de her, det er solsikker, de står oppe i rabatten deroppe. Må det være igen? Hvad er det, man kalder det? Hvilket? Hvad er det, man kalder det? Jamen, det hedder guerillagardening. Guerillagardening, har du hørt det før? Det er altså guerilla, det er jo, altså, vi spørger ikke om lov. Nej. Og man kan sige, at det er ret harmløst at plante blomster. Så fik I heller ikke lov. Nej, det gør man ikke. Og vi har prøvet at gå igennem kommunen, for vi vil gerne lave nogle byhaver i byen, og gøre det muligt at brødføde os selv herinde. Ja. Og det er altså bureaukratisk system. Så det tager for lang tid. Nogle gange. Altså er det solsikker, det blander lige? Det tror jeg. Med jordbær. Nej. Fuck, fuck. Hold det lige. Jamen, vi har jo så lige blandet nogle solsikker her Tagensvej, hvor vi så håber, der kan komme en solsikkemark om en måned, har vi blevet lovet. Det er i hvert fald begyndt at spire. Men jeg skal lige gå ned og skal arbejde færdigt sammen med dem nu.